Så det hele startede jo med, at vi var ude til det her sportsshopping, og blev spurgt, om vi var interesserede i at starte sådan et her specialhold op, altså et sportspraktikforløb på 4 gange, og det sagde vi ja til, og det vil også sige, at vi de første 4 gange, det var inden for sportspraktik, og så er der jo mange af børnene, der har valgt at fortsætte efterfølgende, hvilket bare har været rigtig dejligt at blive ved med at se dem efter de første 4 gange. Specialsport har gjort rigtig meget for os, altså især i opstartningsperioden, med at give os de her konkrete fysiske redskaber, vi kan bruge til at give børnene tryghed, men også til at følge op. Altså lige få en sms efter et par uger og spørge, om det går godt. Lige sådan stå til rådighed til et telefonopkald, hvis der nu har været en eller anden udfordring, man gerne vil vende med en, der er professionel inden for de her børn, så har det bare været en kæmpe hjælp. Rammerne er mindre, og det er jo tilpasset dem, der er der. Det vil sige, at træneren hun er meget tydelig om, hvad de skal lave, og i hvilken rækkefølge, og hvad hver enkelt øvelse går ud på. Og det gør, at børnene finder meget ro i, hvad der foregår. Og så er træneren også rigtig god til, at hvis noget ikke fungerer, så i stedet for at insistere på at køre programmet igennem, så kører man videre til det næste, der så kan fungere. Det virker som det er tilpasset rigtig godt. Det er ikke særlig svært. Altså, der er ikke nogen af os, som har startet, eller som ved helt vildt meget om specialpædagogik. Altså, vi ved noget om basket, men det er sådan set underordnet. Det betyder ikke så meget. Det handler bare om at være der for de der børn, og være nok hænder, så man kan gribe dem og håndtere deres behov. Og så er det bare vildt sjovt. Jeg tror, det betyder meget for en klub at se, at der er et hold, som sådan et specialhold, som ligesom kan have det vildt skægt med at spille basket, men selvom de ikke kan gribe bold eller tale eller sådan. Det er ikke det, der er vigtigt. Det er altså basketball kan så meget mere. Det sjoveste, jeg tror, det er sådan, at hvor man sådan spiller med kammerater, hvor man spiller til hinanden, og så er man sådan laver sådan dribler, og så er man scorer. Maja er jo super glad for at bevæge sig, og den glæde, hun kommer hjem med, når hun har været til basket, er jo helt, altså virkelig prisværdigt. Ikke? At hun fortæller om nye venner og teknik, de har lært, og bare det at se, at hun kommer hjem med røde kinder, og synes, at det er fantastisk at være ude og bevæge sig. Det giver jo så mange ting, også rent kognitivt. Giver det jo noget til det hele, at man får bevæget sig, og ens motorik bliver forbedret. Så det er absolut et kæmpe plus for mig. Jeg er meget, meget glad og vokser jo med det at være sammen med andre. Vi ser nogle rigtig, rigtig positive effekter ved, at vores elever tilegner sig og opbygger nogle sociale kompetencer, som de kan tage med ind i skolen også, og bliver en del af nogle sociale fællesskaber og nogle meningsfulde praksisfællesskaber uden for skoletiden, hvor vi jo ikke har mulighed for at følge dem. Jeg synes, togene er ret effektive, og det hestene til gengæld også. Fordi jeg har lært noget til det her, at hvis man først får en hest, så har man ikke problemer. Og det har man også med dronning ud. Den kan alt. Ja, den kan flyve til månen, den kan måske bare gå ind i den anden spillers hjerne og bare rykke der kan alt. Og så kan man måske overtage hele færgen.